Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode. Her er det fra Pondus serveren, hvor Anders lige løber ind foran og sætter nogle roser. Sådan der, jeg pynter lidt op. Jeg står her igen, og jeg ved ikke, hvorfor jeg hele tiden står her, hver eneste gang, jeg starter en video. Jeg har det altid med at finde mig et eller andet spot, og så står jeg bare der. Og det her, det er jo ikke sådan super fedt. Nu har Anders lige været hen og shine det en lille smule op, men det mangler stadig noget, ikke? Det mangler en eller anden form for stort Pondus-logo i baggrunden, eller et eller andet episk. Det er virkelig ikke det fedeste sted hen på serveren, jeg står. Så jeg skal finde mig et nyt sted at lave introer. Det er basically bare det, jeg prøver at sige. Så lad os så komme i gang med at få bygget et eller andet, der ser pænt ud eller noget, ikke? Men først skal vi lige have nogle tools at gøre det med. Og jeg er level 33, så vi kan gå i gang med en charme lidt forskelligt. Og jeg har taget alt muligt med, fordi jeg kan både bruge en ny pickaxe, fordi min sidste pickaxe vil gå i stykker, så jeg kan bruge en ny. Det vil være lækkert, så en pickaxe vil være godt. Et svær vil være godt, hvis der var looting på. En hjelm vil være godt, hvis der er respiration. Og sko, hvis der er fedt og falling. Så nu prøver vi bare lidt at se her, hvad vi får. Smite, det har vi ikke lyst til. Side touch, okay, det er nok den, vi ender med at tage, men lad os lige se, hvad vi ellers har. Fire protection har vi ikke lyst til, og unbreaking, det er for stort lidt sats. Side touch er simpelthen det, eller vent, vi skal også lige på en bog, ikke? Knockback, yes, godt. Side touch er det, vi vælger at gå med. Lad os lige få noget efficiency 4, unbreaking 3, alt det gode. Side touch, super, yes. Yep, den kan vi nok smække sammen med en anden pickaxe på et tidspunkt, så... Når det er, de får sådan en helt normal en. Skal vi lige, vi kan lige prøve at teste. Hvis der er der ikke nogen af de her enchantments, der er gode. Knockback 2 kan vi stadig bruge. Unbreaking 3 måske. Protection 3, nej, nah, Unbreaking 3. Vi kan lige prøve at lave en pickaxe mere. Så må vi lige se, om der er, vi får noget godt på den. Wapam! Unbreaking 3. Well, altså. Hvis der er meget efficiency på os, så kan det godt være en rimelig god pickaxe, ikke? Men burde jeg så ikke prøve en enchant? Hvad var det, jeg fik på skoene? Unbreaking? Åh, jeg vil bare rigtig gerne fedt og falling. Og jeg har allerede enchantet 2 på sko, så jeg ved ikke, om jeg skal vente til at være sikker på fedt og falling. Det der var knockback, det har vi virkelig ikke lyst til. Unbreaking 3. Der kan vi godt få et godt svær. Men jeg kan bedre lige bare bruge en økse, hvis der ikke er looting på. Skal vi satse på at få en lootingsvær? Nej, nej. Nix på protection 3. Vi satte sig på skole. Fedt og forlig. Pis. Okay, så nu har jeg 2 på sko, jeg ikke kan bruge til noget som helst, og så har jeg det her par, som er sådan, okay. Ja. Ja, det var ikke helt det, jeg gerne ville. Nå, det kan være, vi kommer i level 30 igen i løbet af episoden. Men først skal vi tilbage til basen, hvor det var, jeg fandt ud af, at jeg gerne ville bruge sidste gang. Det er jo som sådan ikke rigtig en base endnu, men det skal det nok blive til. Og der var mange af jer nede i kommentarerne, der foreslog, at jeg skulle bygge en eller anden form for skib, der var stødt ind i isbjerget. Om det skulle være Titanic. Det vil nok ikke passe ind i temaet, så der er mange af der bare skrev, at det skulle være en vikingskib. Jeg har prøvet at bygge noget. Nu må vi se, om I kan lide det eller ej. Men I får i hvert fald en lille timelapse af det her. Og det er tid til den store afsløring. Eller, så stor er den afsløring heller ikke. Fordi der ikke er blevet bygget så super meget. Det er ikke så stort et projekt endnu. Og det er nok heller ikke helt færdigt. Men sådan her ser det altså ud, ikke? Så der har vi et kæmpe skibsvrag lige her. Der er stødt ind i det store isbjerg. Og så er der så mere is, der sådan er frosset rundt omkring, ikke? Og vi kan lige prøve lige at tage en 360 her rundt om. Og så kan jeg lige snakke om nogle ting, jeg godt kunne tænke mig at bygge på det. Og eventuelt nogle ændringer, jeg godt kunne tænke mig at lave også. For sådan at få lavet det helt om. Men grunden til det var, at det her skulle bygges, var egentlig for, at jeg skulle have en fed måde at komme ind i min base på.
Og det kan godt lave mere episk end der lige nu, fordi lige nu der er, hvis der er lige tog ud til stævnen her skibet, så er der et hul lige dernede, man svømmer ind igennem, og så kan man komme ind til basen. Men jeg kunne godt tænke mig at lave, ændre det en lille smule, sådan, så jeg smadrer noget isbjerget heroppe, og så rent faktisk bygger, så der er et eller andet styrhus herinde, eller sådan et eller andet, hvor man kan være, og så går man direkte ind i basen derfra. Sådan, så man har to måder at komme derind på, tænker jeg kunne være ret fedt. For jeg tror stadig, det er den der nede, jeg kommer til at bruge, for den er hurtigst. Men jeg venter lidt med at bygge det her, til jeg ved, hvordan basen ser ud, og hvor stor den kommer til at være. Og det er også der, hvor jeg ikke rigtig har sat en mast på, og et sejl og sådan noget, der er ødelagt. Fordi jeg ved ikke rigtig, om det kommer til at fylde for meget, i forhold til, hvordan basen kommer til at være, hvis den ligger lige bagved. Så det er en ting. Det andet, som jeg heller ikke har gjort nu, det er, at jeg ikke har gjort det særligt dybt hernede under vandet. Det er jo ret lækkert at bygge under vandet nu, fordi nu, når man bygger hernede, så kan man sagtens lave slaps og sådan noget, uden at der kommer de her lufthuller, fordi det bare ligger i vandet nu. Og det samme med de her fins og sådan noget. Jeg kan se, at jeg satte det lige her, ikke? Normalt der havde været sådan en kæmpe sådan luftblok her, hvor der ikke havde været noget vand, fordi at vandet ikke kunne strømme ind på blokken. Det er der ikke mere af. Så jeg kunne godt tænke mig at bygge noget, hvor det går lidt dybere ned i vandet, sådan, så der bare ser mere sådan fuldendt ud, det skib her. Og så mangler der bare nogle blokke rundt omkring og sådan noget, sådan, så det ser perfekt ud. Men jeg kan egentlig meget godt lide, hvordan det ser ud, at det sådan er helt smadret indtil videre. Måske vi skal have en villager eller sådan et eller andet fanget på skibet. Eller måske en af de der drowned. Kan man få dem over vand egentlig? Det kan jeg ikke huske, om jeg har testet. Om de begynder at suffocate. Det kan være, at vi kan prøve at se, om vi kan finde en senere, og så prøve at teste. For det kunne være ret fedt, at der er sådan en stående op på skibet et eller andet sted, så man var fanget, ikke? Så var det vores kaptajn, der var gået med under skibet, og så var genopstået eller sådan et eller andet. Det kunne være ret nice. Men lad os prøve at svømme ind igennem, så kan jeg se, hvordan det fungerer. Så man svømmer bare ned under vandet, og direkte ind igennem, og så er der bare en lang tunnel. Og der er ikke rigtig noget fancy nu. Jeg kunne godt tænke mig at lave noget med, at man så kommer ind her for enden, og så var der en lille elevator op til basen. Men som sagt, jeg ved jo ikke rigtig, hvor den kommer til at være. Jeg har bare udhulet det her indtil videre, og det er sådan omtrent det. En anden ting, jeg også har lavet dog, det er, hvis der vil lige tage ned, ja, bare en eller anden blok for den sags skyld, så jeg lige kan komme op fra. Cobblestone er sikkert fint nok, op med os. Så herude på den anden side har jeg prøvet at lave et andet isbjerg. Det blev ikke rigtig særlig stort, det ligger lige der, det med torches på der. Det var meget mindre før, jeg fik bygget lidt større. Det er slet ikke lige så højt som det her, jeg kunne godt tænke mig, at det egentlig var større. Men jeg skal bare lige, ja, man skal lige ind i mindsetet, hvordan der man skal bygge det, når det er, man går i gang med det. Men det er også bare for at udvide det, sådan, så der er, vi også skal bygge lidt henne på den ø der, så kan vi måske connecte dem på et tidspunkt. Og så kan jeg bygge et isbjerg herhenne, og så har vi sådan tre isbjerg sådan ved siden af hinanden, hvor der alle sammen kan, eller på dem alle sammen kan bygge et eller andet, ikke? Jeg vil dog heller ikke gøre den base alt for stor, for det bliver som sagt ikke rigtig min primære base herinde, tror jeg. Jeg vil gerne bygge noget under vandet på et tidspunkt. Men ja, det er planen i hvert fald i PT, at det skal komme til at se nice ud. Men jeg tænker, at vi kan prøve at gå i gang med noget af basen, bare for sådan at få en fornemmelse af, hvad det er, jeg skal bygge med, og hvordan det skal se ud og sådan noget. Og jeg snakkede jo om, at jeg ville samle en masse træ, og det har jeg nu gjort, ikke? Så bum, der er en masse træ, og der er en masse af det her acacia wood, som jeg godt kunne tænke mig at bygge med. Igen, de her nye blocks, hvor der er logs på alle sider. Det er så. Jeg tror, de bliver rigtig, rigtig nice at bygge med. Jeg har også noget is, jeg kan bygge med, og så har jeg en lille smule sten, som jeg kan smelte, men jeg kan godt være, at jeg skal bruge mere, fordi jeg tror, jeg kommer til at bruge ret mange stone bricks også, ikke? For jeg kan lige prøve at lave, vi kan lige lave sådan en palet med alle de farver, som egentlig passer sammen, som vi kan bruge til at bygge med. Og vi kan lige teste det her med den her drown først. Så prøv lige at komme her op på land. Så skal vi se, om du drukner, eller suffocater af det her. Det ser ud som om den ikke rigtig vil med op umiddelbart. Heller ikke hvis jeg slår den. Nej. Nej, det er den ikke meget for. Kan jeg få den ind i en båd så? Kom med op her. Ja da. Okay, den brænder. Så den dør i hvert fald, hvis der er sunlight over den. Kom med her, zombie. Se om jeg kan nu blokke det af. Så, det er noget jeg ikke. Ja, super. Så den dør i hvert fald, når der er den er access to sky. Det er i hvert fald helt 100. Spørgsmålet om den stadig suffocater. Det skal vi nok teste om natten så. Eller skal jeg nå at putte blokke over hovedet på den selvfølgelig. Ja. Så for satan, der er altså fight dernede. Så kom, så kom, så giv mig den der, så drop den. Give it to me. Nope. Okay, well. Så jeg har samlet lidt forskellige blocks, og lad os da prøve at tage et kig på det. Så her har vi mere eller mindre alle de blå, grå blocks i spillet, som jeg synes passer sådan nogenlunde ind til, hvad jeg godt kunne tænke mig at bygge. Så først har vi alle form for brick, stort set plus den her nye form for træ, som jeg godt kunne tænke mig at bruge. Og så har vi lidt is, fordi vi selvfølgelig er et is-tema.
Vi har også sne, det ligger der så på toppen af bjergene, så det tænker jeg også er fint nok. Quartz overvejede jeg, fordi vi har den hvide i ved sne, men jeg tror måske, den bliver lidt for clean i forhold til, hvis jeg gerne vil lave noget, som er en lille smule hærdet og sådan lidt halsmad og sådan noget. Det her tænker jeg, vi kunne bruge til stier. Og om på den anden side har jeg også bare de ekstra grå blokke, minus uld selvfølgelig. Og altså, vi kunne godt bruge det her, det er concrete, jeg har ikke rigtig noget clay nu. Men jeg synes bare, de er lidt for clean, de her to, og iron blocks, dem virker ikke nogen iron farm, så det tror jeg ikke, vi skal bruge. Plus det er heller ikke en særlig fed blok. Men alt, hvad der er på den her side, kunne jeg godt tænke mig at bruge. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig at prøve at teste de her koraller, og se, hvordan de fungerer. For hvis der man putter dem, eller hvis der man går ned og miner dem, som jeg gjorde, når de miner på stykker, og så man propper dem her oven over vandet, så dør de. Så her lige om lidt, så skulle de her meget gerne dø. Se der, bum. Og så vil vi lige prøve med alle de forskellige her. Så kan vi lige prøve at se, hvordan det ser ud sådan i forhold til, til de andre blocks her, ikke? De er en lille smule de er en lille smule mere farve end nogle af de andre blocks. Og de minder lidt mere om sådan en død form for træ, synes jeg, end egentlig en sten. Men det kan vi måske godt blande ind i bare sådan nogle steder. Men jeg vil ikke rigtig mine for meget af det. Det skal ikke være sådan en primær byggeblok, fordi der er ikke sådan super mange koraller. Eller der er faktisk ret mange koraller rundt omkring. Men det, jeg regner med, at stort set alle sammen her på serveren gerne vil bygge et eller andet omkring et koralrev. Så så skal vi nok ikke smadre for mange af. Men det kan vi bruge rundt omkring her der, bare lige for at give noget ekstra. Og så farmede jeg også dem her, de her fans her, som de dør vist også, hvis man propper dem herop. Så der vi gør sådan der. Så kan vi bruge det som sådan en form for døde buske eller sådan noget, der ligger rundt omkring, ikke? Måske. Og vi kan jo også proppe dem på bygninger. Og så kan det ligne, at der sådan er groet en eller anden form for plante på dem. Også bare så det kan se en lille smule mere smadret. Det tænker jeg ikke er dumt. Vi kan også putte nogle på skibene, tror jeg. Så længe det bare ikke rører vand, fordi så kommer det til at være sådan meget farvestrålende, ikke? Vi har også de her syrekurker her, som vi kan prøve at putte ned. Nej, jeg tror ikke de dør. Jeg tror den eneste forskel der er på dem, det er at de ikke lyser over vand. Det gør de under vand. Der giver de lys fra, så der er de den lille ting overpå. Det har de ikke over vand, men de er stadig sådan ret grønne i det, ikke? Så jeg tror ikke rigtig de kommer til at passe ind. Selvom den eneste grønne farve, vi måske godt kunne få til at passe ind, det er mos. Så det kunne jeg også godt placere rundt omkring med de her moss bricks. Men det, jeg havde ikke rigtig nogen vines, så det, ja, det kan vi lige teste lige nu. Men det her er nogle af den palet, jeg kommer til at bruge. I hvert fald, det er det, jeg har en idé om. Nu må vi se, hvordan det er, det skrider frem med byggeriet. Jeg er stadig ikke helt sikker på, hvad vi bygger jo. Andet end gerne en eller anden form for borg. Men det kan være, at en borg bliver for stor, for vi har jo ikke så meget plads heller. Jeg tror, jeg går i gang med at prøve at bygge nogle spir af en eller anden art, eller nogle tårne. Og så må vi lige prøve at se, hvordan det er, det kommer til at se ud, og om jeg kan få det til at fungere. Og hvis ikke, så må jeg prøve at arbejde lidt med det off-cam. Og jeg får lavet nogle bygninger, der stikker ud igennem og sådan noget. Men det er bare lige det med at finde stilen til at starte med, man skal bygge i. Det synes jeg altid er det sværeste. Ja, det der, det skal ikke være sådan, det er i hvert fald. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, jeg skal gøre med det byggeri. Jeg har prøvet en masse forskellige. Lige pt. Har jeg ikke brugt så mange forskellige blocks, så det er ikke så detaljeret, som det skulle være. Men jeg prøvede bare lige en masse forskellige sådan byggeformer. Og det her, det er så borgen, jeg prøvede på. Med sådan en spir ovenpå, som jeg ikke fik lavet helt færdigt, fordi jeg prøvede at bygge det lige før, så rigtig grimt ud, så byggede, eller smadrede jeg igen. Men så kom jeg lige i tanke om, at jeg kun har min forskning pickaxe ind i, så jeg vil helst ikke bygge for meget lige nu, inden jeg får en ny pickaxe. Men jeg tror i hvert fald, jeg har fundet ud af, at enten så skal jeg bygge med nogle helt andre blocks, så jeg skal hen i noget træ eller sådan noget, så det passer lidt med skibet, sådan, så det ikke rigtig blander sammen. Fordi sten passer faktisk ikke så godt ind i temaet. Eller så skal jeg bare have bygget noget helt andet. Men når man tænker, ser heller ikke så godt ud, når man bygger før det på en stor skala. Altså sådan en borg der, uden hvis I lige tænker, at det her ovenpå ikke er her. Hvis jeg byggede bare et par stykker af dem rundt omkring, så tror jeg faktisk, det ville se okay ud og sådan forbandt med murer. Men det er bare, når det kun står der alene, så ser det sådan lidt out of place ud. Så ja, jeg tror bare, jeg må i gang med at gøre det nok off-cam. Jeg tænker, det jeg vil gøre lige nu, det er at komme ned i netter, få minet en masse quartz, forhåbentlig. Og så kan jeg tage nogle enchantments, ikke? Fordi jeg skal bruge en ny pickaxe. Jeg har kun de her to pickaxes, eller det er løgn, jeg har også den her sidste pickaxe. Men jeg skal bruge en efficiency 4 unbreaking 3 pickaxe her snart. Så jeg bare kan gå og bygge og smadre, og bygge og smadre, og bygge og smadre, og bygge og smadre så meget som muligt, så jeg ikke behøver dårlig samvittighed. Og jeg bruger min fortune pickaxe. Så lad os prøve at smække en netterportal op herinde, hvis der jeg har de ting, jeg skal bruge. Det har jeg der. Whoop-tag. Boop. Og så må vi se, om jeg linker op
til et eller andet, eller om jeg selv skal bygge en portal for at komme tilbage igen. Prøver vi at kigge på det her eller andet med. Nej, jeg tror jeg er godt. Okay, vi skal bare lige passe på ikke at bevæge os lige snart, da vi kommer ind. Fordi hvis der vi laver en ny portal, der spawner midt over lava eller sådan noget, så vil det være dårligt. Okay, så vi kom ikke til en ny portal. Det her er en eller andens portal. Okay, så men jeg har kun den, jeg tog det screenshot der før, så dem kan jeg bare lige sætte en ny portal op, når det er. Boop. Lad os da lige for god ordens skyld lige se, om det virker. Det her skulle meget gerne være på de rigtige koordinater. Place. Ja, tak. Okay, så vi er tilbage i basen, og hvis der vi går ind igen, så ved jeg faktisk ikke, om vi kommer derned, fordi der er ret stor højdeforskel. Nej, vi kommer ned igen. Okay, super. Det er helt nede på lag 16, fordi der er sådan en kæmpe stor lavasø ovenover. Og enten så skulle jeg helt op i loftet, eller så skulle jeg helt ned i bunden, og det var bare lige nemmere at komme herned. Men nu har jeg en lille gang op her, og så kommer jeg ud under det netterfortress, vi var henne og explore her i første episode sammen med Damis Boy. Så der kan jeg komme hen, og så ligger spawnportalen lige, eller ikke spawn, men den portal til Dark Oak, den ligger deroppe et eller andet sted. Så der kan jeg sikkert godt finde op, hvis den lige skulle være. Så jeg kan komme hen og enchant, men først skal jeg lige i level 30 og måske 33, så kan vi tage et par stykker. Så jeg er level 33, og lad os da bare snuppe et par enchantments. Lad os lige prøve lige at tjekke. Nej, der var ikke fedt at forning. Dang it. Jeg har lavet et par sko mere. Jeg kunne ikke lade være, vel? Jeg skal lige have det fedt at forning på et tidspunkt. Men ellers tror jeg bare, det bliver en pickaxe, med mindre der lige er looting. Sweeping jeg tager dårligt, men nej. Nej, jeg tror, vi tager en pickaxe. Bare sådan, så vi får unbreaking, efficiency, 4. Please ikke noget fortune eller sidstads, for så føler man, at man waster det. Jo, sidstads er faktisk okay, hvis der er miner et isbjerg. Nej, se, det er perfekt, ikke? Efficiency 4, unbreaking 3, perfekt. Og så kan jeg jo eventuelt merge den, når der er den her ved at gøre stykker, så kan jeg bare smække den sammen med den der sidstads 1 pickaxe, og så kan jeg reparere den på den måde igen, og så er der sidstads på. Super, perfekt enchantment. Næste er unbreaking på skoene, unbreaking på sværet, unbreaking på hjelmen, og efficiency 4 på bogen. Jeg tror, vi tager en efficiency 4 på, så kan vi smække det sammen med pickaxen også, så får vi en efficiency 5, når der vi så får en beacon, så kan vi instamine. Alt det gode stof der. Efficiency 4. Ja tak. Lækkert. Apropos de her bøger og enchantments. Altså, jeg ved, Torden og Versinger har brugt FK Fiskefarm rigtig meget. Jeg ved, at Mission er i gang med at bygge noget fiskefarm. Det kan godt være, at I skal snakke med dem omkring nogle enchantments, for jeg tror, de har rigtig mange liggende rundt omkring. Så ja, det burde jeg nok gøre. Sådan så jeg kan få, for de har 100%. Skal vi gå ned og tjekke? Nu går vi ned og tjekker, om Versinger ikke 100% har en fedt at få din bog, så jeg skal stå med en chant og lave sindssygt mange dumme sko, og jeg bruger mine diamonds på det. Hvor må en Versinger hende, når han er inde på serveren? Hvordan han står ved sin AFK fiskefarm? Okay, så han står derinde, det er super. Hvordan er det nu lige, vi kommer ned til alle kisterne? Skal vi, jeg kan ikke huske, om vi skal smadre os ind, eller om han har det, har en indgang hernede, tror jeg. Ja. Så her har han altså bare kister med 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 alt muligt. Og jeg tror også, jeg skal hen og nakke noget mad for ham på et tidspunkt, fordi han har simpelthen så mange fisk, at det halve kunne være nok, og fiskestænger og... Nå, det vi skulle kigge på var bøger, ikke? Så lad os se, om man har en, hvis der lige hurtigt går hen over dem her. Der var en mendingbog, der var... Der, fedt og forning. Bum. Fedt og forning 4. Skulle du sige, jeg var sikkert gået over 1 på et tidspunkt. Der var i hvert fald en, der er endnu en mendingbog. Det kan være, jeg skippede et par stykker, men der er umiddelbart det heller ikke så mange fedt og forning 4 bøger. Der er nogle kiste mere. Okay, man skal være hurtig her med øjnene. Var der fedt og forning på det her? Nej, det var der ikke. Og endnu en kiste. Der må være nogle fedt og forning bøger her, som jeg har misset. Han har sikkert mere end en. Anyway, selv hvis han kun har en, så... Kom, vi har købt den fra ham. Så må han jo have en pris. Fordi det kan godt være, at han er virkelig, virkelig rig på bøger og fisk og alt muligt andet. Men der må være et eller andet, han mangler, ikke? Det er jo ikke alle ting, han kan få, når han bare står der og fisker hele dagen lang. Nå, så står vi her igen. Og det betyder jo selvfølgelig, at episoden er ved at være over. I skal have mange tak for at sidde med på denne video. Jeg håber, I godt kunne lide den. Hvis I godt kunne, må jeg bare give den et like. Og så må jeg bare gerne skrive noget, hvis der I har nogle forslag til, hvilken stil der er, den base skal bygges i. Fordi jeg har nailet den ikke 100% her, det kan godt være, at jeg skal lege lidt rundt med en masse forskellige ting i en creative verden. For jeg er ikke helt sikker på, hvordan jeg gerne vil have lavet det. Jeg er ikke helt sikker på, om det faktisk de blocks, jeg valgte i den her palet, overhovedet passer ind til en kæmpe stor isklump.
Det ville så ret pænt ud, hvis det var bygget på sådan en isbjerg, eller sådan, ikke et isbjerg, men sådan en bjerg dækket af sne, som det normalt plejer at være i Minecraft, men her der er det generelt bare is, man bygger på. Jeg ved ikke, om det passer godt nok sammen med farverne. Så det må jeg lige finde ud af, og jeg skal nok få et eller andet til at virke på et tidspunkt. Så må jeg bare bygge en masse mure, sådan, så der er en masse sten. Anyway, det ser vi på. Kan I have det rigtig godt, indtil jeg så gerne vil ses. Farvel.